her til dagen, hvor jeg skal prøve at ride min lille Cheddar for første gang i rigtig lang tid. Og se om han prøver at snurre af, eller om han accepterer, at jeg prøver at sidde på ham. Så det er lang tid siden, jeg har reddet ham. Jeg fik ham i 5 års fødselsdag, tror jeg. Eller 6 års fødselsdag, så jeg skal lige op og hente ham. Det er en lille hvid en. Og der er faktisk en lille pige, der rider på ham. Vores nabo faktisk. Der hedder Kaja. Her på tiden hver tirsdag. Men nu er det så mig, der skal prøve at ride ham. Hej, lille baby. Hej. Hej. Her får jeg til dig. Begge bagben, han har det stadig, men det nu mange gange bedre. Ikke lige det. Og så han stod faktisk i en gedestald, og han havde lus og lopper, og han havde det virkelig dårligt. Så kommer han hos os, og så fik han det så bedre. Jeg kan ikke fatte det her.